Velkommen til Kilifi Cup. Vi glæder os helt meget til at se dig her. Vi som ledere har allerede været i fuld gang med at lave det hele klar til du kommer. Nu vil vi gerne tage med på en lille rundvisning og vise jer nogle af de ting, vi har været i gang med. Så kom med. Velkommen til Kreateltet. Her bliver der arbejdet på højtryk for at få lavet alle de kulisser og alle de ting og sager, vi bruger under Kilifi. Og herover ser vi vores dygtige maler Matthew. Matthew, vil du ikke vise, hvad du har malet? Ja. Her ser vi så, at Matthew har malet en flot dinosaur. Nej, det er da en hest. Jamen det er det der sørme også. Ja. Men som sagt, her i teltet bliver der lavet mange flotte ting, og de er meget dygtige. På Kilifi skal vi også have møder, morgenmøder og aftenmøder, som kommer til at foregå her. Og lige nu der er lovsangsbandet i gang med at øve, så jeg synes, vi skal gå ind og kigge. Kom med! Lovsangsband, som skal være med til at lede os i lovsang her på Kilifi. Og måske I har lyst til at give os en forsmag på noget af det, vi skal synge. Ja, er I frisk? Selvfølgelig. Super! Ej, hvor lækkert! 2, 3, nu! Som I kan se, så bliver Kilifi bare mega vildt i år. Her ser vi vores klatretårn, som er en af hovedattraktionerne på dette års Kilifi. Og som I kan se på pladsen er sikkerheden selvfølgelig altid i top. Til at forklare til på tårnet har jeg her taget Sten med. Sten, kunne du ikke fortælle os lidt om, hvem fik ideen til det tårn her? Jo, jamen altså, vi sidder jo i arbejdsgruppen og tænker, hvad skal vi lave i år? Vi skal have et eller andet, og så finder vi jo en masse tømmer om bagved. Noget bambus og noget birk, og jeg ved ikke, hvad det er. Men vi tænker, vi skal bygge et tårn ud af det her. Så vi fandt en motorsav og en fugtsvans, og så bygger det sig selv, tænkte vi. Så tog vi den derfra. Kan du fortælle mig lidt om sikkerheden på tårnet? Hvordan holder I den her høje sikkerhedsstandard, vi har set indtil videre? Jamen, det er jo alfa og omega på et projekt som det her, at vi passer på hinanden, ikke også? Så der råber man selvfølgelig lige, hvis man taber noget op fra, som du hørte før. Altså, og så er det jo altid vigtigt, at man har noget reb, som man lige kan sure sig fast, hvis det hele tilter, ikke også? Og så er det jo bare at få noget vand, så man ikke går til. Altså, det var i formiddags, at vi havde den sidste ulykke, så der er langt imellem jo. Så, og det skal der være på et projekt som det her. Der skal det fungere. Det lyder som om, I har styr på det. Ja. Tusind tak til Sten. Det var så vores klatretårn. Glæder jer til at komme og opleve det på Kilifi. Vi går videre. Som I kan se i Kilifi, så har vi været i gang med at sætte vores pool op og den kæmpe vandrutsjebane her. Og her på Kilifi så går vi rigtig meget op i, at vi er gode ved hinanden. Ja, og vi glæder os bare til at se jer på lørdag.